også, det skal have 5 hjælp, så det er jo så nemt, det er op 5. Ja. Ja. Det er kun 2, så kan du op af. Ja. Ja, det er meget specielt byggeri, det der. Og efterhånden en tid siden, der viste jeg byens oase her, og Nordatlantens brygge, og det får vi så bedre lejlighed til at se nu, hvor vi forlader inderhavnen. Der står der Bazaar derovre. Den her? Nej, der står bare bar. Undskyld, bar. Han skal lige have en dukkert. Nå, så var det. Op igen. Det er en god sæson, der står seriøst på her der. Her ved Nordatlantens brygge er det typisk på et søndag her, at man kan se loppemarkeder, og ellers er der også nogle gange folk, der dyrker yoga sammen med. Her, Arlene. Dufter dejligt. Loppemarked, loppemarked. Nu skal vi ud igennem Christianshavns kanal, så vi ser flere broer. Alle mulige, der maler og alt muligt. Du skal ned. Ja, det kan du også. Det må være rigtig godt. Det ikke må hæve. Det kan hæve til at bruge det, jo. Ja. Jeg har nævnt flere forskellige konger her på turen, men der er næppe nogen konge, der har haft lige så stor præg på København som Christian den 4. Det var nemlig ham, der byggede for eksempel Rosenborg Slot, Rundetårn og ja, også Christianshavns kanal her. Christianshavn her. Det var altså et af hans tidlige projekter, kanalen her fra cirka 1620, så den er altså mere end 400 år gammel. Nogen, der tager stenen til det. Ja. Han faldt bare ud af. Det var, hvis du ville lige vand, der var så ikke sjovt. Nej, så er det ikke så meget værd. Nej, det er skønt. Oprindeligt så var det faktisk meningen med Christianshavn, at det skulle være en ny købstad, der var helt uafhængig af København. Og det var det så i 10-15 år, før det blev indlemmet i købstaden København. Og planen var også, at der skulle flytte rigtig mange hollændere til byen her. Det lykkedes dog ikke rigtigt. Det var primært englænder og tyskere, der kom og stod sådan noget her. Og da Christian den 4. så havde den her nye kanalby, og ikke så forfærdeligt mange indbyggere, så var han til sidst nødt til at overtale københavnerne til at komme herud. Og det var lidt svært for ham, fordi landet var meget klumret og beskidt herude, og så lå vi faktisk også langt væk fra København dengang. Men noget der virkede, det var at give dem skattestop, eller en slags skattely herude. I de første 12 år man boede her, dengang betalte man nemlig meget i skat til at finansiere alle Christian den 4. bygninger og krige. Og det hjalp at sætte det her skattestop, hvis man flyttede herud. Og den dag i dag er det så et af de mest populære steder at bo i hele København. Og der er også forholdsvis mange gamle bygninger. Det kan godt være, at de ikke går helt tilbage til Christian den 4. tid, men i hvert fald er der mange fra 1700-tallet for eksempel. 1,8 millioner. Og herover har vi et eksempel på
de mange gamle bygninger, nemlig Søkøstuset fra 1750. Da det blev bygget, så var det oprindeligt et børnehjem, men kort tid efter så lavede man det om til et søkvæsthus, det vil altså sige et hospital for sømænd. Og den dag i dag er det et hotel. Ja, og jeg var også lidt brændstof, snakker vi lige om det. Ved du hvad, det sluger bare. Ja, så skal der ikke med 30 liter i timen eller 40 måske. Ja, det er kun i timen, jo. Ja, det er ikke færdigt, det er kun i timen. Ja, det kan man se, ja. Ja. Ja, jeg fortæller noget i hvert fald. Ja. Det kommer ikke ret langt. Nej. Og dengang man lavede bygningen om til et sømandshospital, så fik man også skabt den her kanal, så ambulanceskibe, kan man sige, de kunne få hurtig adgang til huset. Kan de har de tiverne har kommet og tiverne kan den meget. Får lige et bajer mere. Wow. Ja. Og detก็จะเป็นท่าเรือแถวๆคงเป็นเก้น Ja. Og på venstre hånd, der ligger en anden gammel bygning, som er tilbage fra ikke Christian den 4. tid, men hans søn, Frederik den 3. tid, nemlig Frelsers Kirken. Og den får vi et rigtig godt udsyn til på den side af broen her. Det, der gør den så speciel og så velkendt, det er dens spir, som blev tilføjet i midten af 1700-tallet, det man også kalder den florissante tid. Og pas på børn, vi skal under børnehusbroen her. Det har det ikke godt idé, ham der? Ja, det gør det. Kasper Meyer. Så er det her til venstre, man kan se hvor Frelsers Kirke. Man kan se, så er der den her middel, som kører